Så jeg går på den der bange. Står jeg har jo sådan en sjov ting heroppe. Stop. Lang tid. Hvor lang tid er nede? Helt sådan. Dag, og velkommen til dagens tema. Vi har en fed gorilla med her i studiet. Hvis vi zoomer lige ind her på hans kæmpe læber, kan vi se. Han er et godt eksemplar af gorilla movisis. Hans små ører beviser også, at han ikke er særlig intelligent. Har du noget at sige til kameraet? Vi gemmer ham lige en gang. Det er simpelthen for skræmmende. Tak for i aften. Ja, det var fint, så hørte. Starter du den bare. Du skal synge. Syng nu. Syng til. La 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 la. Hvad den hedder nu der? Ja, velkommen til programmet Kontant. Der skal vi snakke med Andreas Larsen fra RG 3A. Så sådan helt ind i ansigtet på mig. Helt ind på et øje. Ej, hvor er det noget han har. Hvor er de andre henne? I dag er mig og Alexander ude for at lave et program om, hvad fanden der sker, når man hiver stroppen af dem her. Vi har længe gået og funderet over det, og i dag, der vil det så vise sig. Som man kan se her, så er det en tændmarkering. Og når ilden er varm nok, så vil det lort smelte, og den vil springe fra, og vandet vil strømme ud gennem de her masse små huller. I dag, der er vi ude for at tage Alexanders lighter. Så sker man en lighter. Bare lige for at forsøge, hvad der vil ske i en sådan situation, at skolen skulle være ild. Ja, så kører vi. Folkens, så kører vi. Kom nu, er du helt seriøst, dreng? Nej, jeg tør ikke. Jeg prøvede at lave You sexy devil. You sexy devil. Ej, det er irriterende. På retsen. Tæl nu højt, mand! 1, 2. Vi går. Færdig for i dag. Jeg skal sige trash. Det er det.
Vi har alle jeres for dig. Bare løb. Pas på bag jer! Lad være med at optage det der, din klovn. Er du klar, eller hvad? Ja, fedt. Okay. Det kan vi ikke. Vi kommer ikke med begge to. Hvad vil du have, så skal gøre? Han siger, at fucking bare skal filme. Nej, men det er det. Derhen. På stolen. Ja, så ser det også totalt dramatisk ud, når jeg er så langt væk. Det er klart. Kan du ikke bare zoome for helvede? Hold kæft. Så får jeg stadigvæk ikke jer begge to med. Hvad er det, du ikke forstår? Kom med, han. På. Vi skal sammen med. Og så tager